Helt. Så mange gange dør jeg ikke engang. Heller ikke mig. Og jeg dør mange gange. Og mig. Men vi skal væk herfra. Mate, vi skal væk. An ally has been slain. No. Kan du ikke lave en hack eller sådan noget og få det nu? Morty. I sporty. Let's run. Uh-oh. Ja. Gode prøver, mand. Ja.